Hej Bente. Hej. Jeg hedder Andreas. Jeg er din audiolog i dag, og vi skal ifølge henvisningen, så har I ringet ind i forhold til, at din datter har ringet, eller du har ringet, og sagt, at din datter kan høre, at der er meget høj lyd i dit høreapparat, en hyletone. Er det rigtigt? Ja, Ja. Hvad er det for noget? hun siger, at når jeg tager det på og bruger det, at hun hører en hyletone. Men det er ikke noget, jeg registrerer, så jeg ved ikke, om hun bare hører en eller anden lyd. Okay, du hører ingenting? Hvad? Du hører ingenting af hyletonen? Nej. Okay, Nej. fint nok. Er det en meget høj hyletone, hun hører? Hun siger, at den er høj. Hun siger, den er høj? Ja. Okay. Og du hører ingenting. Er der andet, du oplever med høreapparatet? Ja. Er der andre ting, du oplever med høreapparatet? Nogle problemer? Jeg synes, altså min datter klager også over fjernsynet. Hun siger, at det også er meget højt skruet op. Meget højt. Men for mig så synes jeg, at det lyder sådan, så kan man lige høre, hvad de siger. Lige høre det? Ja. Okay. Ved du, hvor højt at fjernsynet er skruet op? Jamen, det er bare de der 60. 60? Okay. Er det noget, du for nylig er begyndt at skrue op på, eller Undskyld? er det noget, du for nylig er begyndt at skrue op på, eller har det stået sådan en lang tid? Det ved jeg ikke. Ja, måske et år. Et års tid? Ja. Okay. Og hvornår var det, du fik dine høreapparater? Ja, nu er det gammelt. Må jeg lige tænke. 5 år siden. 5 år siden? Ja. Okay. Og hvordan har du så godt kunne lide den i den tid? Ja, jeg prøver at bruge dem. Prøv at bruge dem. Ja, Du men glemmer det den lidt er nogle gange. lidt svært med de der batterier, der skal ind i. Og Okay, du har dem, hvor du selv skifter batterier? ja, Okay, ja. Der er jo sådan nogle smarte nogen, hvor du bare stikker dem ind, og så oplader de hver nat. Men altså, helt fint, at du bruger dem, hvor du selv skifter batterier, selvom det godt kan være lidt irriterende nogle gange. Det kan jeg godt forstå. Okay, så det jeg tænker, vi skal i dag, det er, at vi skal lige tjekke de høreapparater der. Både for den hyletone, og også for at se, om du måske skal have dem justeret lidt til at se, om de kan passe bedre lydmæssigt til dig. Og så tager vi den derfra. Hvad synes du om det? ja, Mm? ja, jo. Skal vi gøre det? Perfekt. Det lyder godt. Ja.